mesterskabstrøjer og sige, at, at alle de medaljer, vi har vundet de sidste år, det er jo kun sket, fordi vi har den her bane herude i Ballerup. Jeg har selv været så heldig, at siden jeg var helt lille dreng, som nu er lige her, har jeg haft fornøjelse med at kunne træne herude og cykle. Lasse har ikke nyttet lige så meget som mig, fordi jeg kommer på Fyn, men han har haft en cykelbane derovre. Og jeg føler egentlig tit, at, at jeg har rigtig meget at takke alle borgerne i Ballerup og kommunen for altid at stille op på den her bane. Og specielt de sidste halvandet års tid, der har været lukket ned under corona, og han har som en af de eneste på grund af mit professionelle erhverv fået lov til at ligge og træne herude og forberede mig til Tour de France og Tour de Ski. Så tusind tak til Ballerup og alle jer, der stiller op på den her bane.